Drenge? Nej, jeg har bare glædet mig rigtig meget til, at du kommer. Okay. Og det er rigtig svært at skulle sige det her. Det er også svært for mig at skulle sige de her ting, nogle af tingene. Vi skal have flere ting i weekenden. Nej, men jeg vil godt sige, at jeg har sat min arbejde op. Hvad? Men der er så sket noget andet noget. Det er, at jeg har vundet en lille smule penge. Lidt, men nok til, at jeg kan give jer en lille ting i aften. Det spiller du lidt rigtigt. Ja. Hvad? Det spiller lidt rigtigt. Men der er 5.000 kroner til at have for i morgen. Hvor meget har du vundet? Og så har jeg lige... Oh my god. Så er der sgu lige sådan her til dig også. Oh my god. Oh my god, det mener du ikke. Oh my god. Hvor har du vundet? Jeg kunne 200.000. 200.000 kontanter. Det skulle da ikke. Uden efter skat. Oh my god. Oh my god. Er I faldet lidt ned til jorden? Nej. Der er mere, jeg skal til jer. Okay. Der er mere, jeg skal til jer. Kom med det. Ja, det er rigtig svært for mig her. Det er dårligt nu. Nej, det er det ikke. Jeg har noget lidt for jer. Jeg har ikke kun vundet 200.000. Jeg har vundet flere penge. Hvor mange? Over 1 million. Det er løgn. Det er rigtigt. Men derfor så får I sgu lige 5.000 mere. Oh my god. Oh my god. Vi gør det rigtigt. Jeg giver ting. Nu må vi sætte for høje forventninger. Oh my god. Og så skal vi ud og shoppe i morgen, og så er der lidt flere at shoppe. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Altså ikke. Oh my god. Det er ikke rigtigt. Det er mange penge, der er. Det er ikke rigtigt. Der er 50.000. Oh my god. Det er ikke rigtigt. Er I klar? Ja. Det er rigtig vildt det her. Det er, drenge, det er, jeg har vundet over 1 million til jer. Rigtig meget over 1 million. Prøv at se. 5 millioner! Fuck! Vi kan gå!